Der var engang en stoppenål, der var så fin på det, at hun bildte sig ind, at hun var en synål. Se nu bare til, hvad I holder på, sagde stoppenålen til fingrene, der tog den frem. Tab mig ikke. Falder jeg på gulvet, er jeg i stand til aldrig mere at findes igen. Så fin er jeg. Der er måde med, sagde fingrene, og så klemte de hende om livet. Ser I, jeg kommer med svite, sagde stoppenålen, og så trak den en lang tråd efter sig, men som dog ikke havde knude. Fingrene styrede nålen lige mod kokkebiens tøffel, hvor overlæderet var revnet og nu skulle sy sammen. Det er et nedrigt arbejde, sagde stoppenålen. Jeg går aldrig igennem. Jeg knækker. Jeg knækker! Og så knak hun. Sagde jeg det ikke nok, sagde stoppenålen. Jeg er for fin. Nu duer hun ikke til noget, mente fingrene, men de måtte dog holde fast. Kokkebien dryppede lak på hende og stak hende så foran i sit tørklæde. Se, nu er jeg en brystnål. Jeg vidste nok, at jeg kom til ære. Når man er noget, bliver man altid til noget. Og så lå hun indvendig, for man kan aldrig se udvendig på en stoppenål, at den ler. Der sad hun nu så stolt, som om hun kørte i karret og så til alle sider. Må jeg have den ære at spørge, om de har guld? Spurgte hun knappenålen, som var nabo. De har et dejligt udseende, og deres eget hoved, men lille er det. De må se til, at det vokser ud, til man kan ikke alle lakkes på enden. Og så rejste stoppenålen sig så stolt i vejret, at hun gik ud af tørklædet og i vasken, just som kokkebien skyllede ud. Nu går vi på rejse, sagde stoppenålen. Bare jeg ikke bliver borte. Men det blev hun. Jeg er for fin for denne verden, sagde hun, da hun sad i rendestenen. Jeg har min gode bevidsthed, og det er altid en lille fornøjelse. Og så holdt stoppenålen sig i rank og tabte ikke sit gode humør. Og der sejlede alle slags hen over den, pinde, strå, stumper af aviser. Se, hvor de sejler, sagde stoppenålen. De ved ikke, hvad der stikker under dem. Jeg stikker. Jeg sidder her. Se, der går nu en pind. Den tænker på ingenting i verden uden på pind, og det er den selv. Der flyder et strå. Se, hvor det svejer. Se, hvor det drejer. Tænk ikke så meget på dig selv. Du kunne støde dig på brostenene. Der flyder en avis. Glemt er det, som står i dag, og dog breder den sig. Jeg sidder tålmodig og stille. Jeg ved, hvad jeg er, og det bliver jeg. En dag var der noget, der skinnede så dejligt tæt ved, og så troede stoppenålen, at det var en diamant, men det var et flaskeskår. Og da det skinnede, så talte stoppenålen til det og gav sig til kende som brystnål. De er nok en diamant. Ja, jeg er sådan noget. Og så troede den ene om den anden, at de var rigtig kostbare. Og så talte de om, hvor hovmodig verden var. Ja, jeg har boet i en æske hos en jomfru, sagde stoppenålen. Og den jomfru var kokkepige. Hun havde på hver hånd 5 fingre. Men noget så indbilsk som de 5 fingre har jeg ikke kendt. Og så var de kun til for at holde mig, tage mig af æske og lægge mig i æske. Var der glans ved dem? Spurgte glasskåret. Glans? Nej, der var hovmod. De var 5 brødre, alle født fingre. De holdt sig i ranke op til hverandre, skønne forskellige længde. Den yderste af dem, Tommeltot, var kort og tyk, og han gik uden for geledet, og så havde han kun 1 knæk i ryggen. Ja, han kunne kun bukke 1 gang. Men han sagde, at blev han hugget af et menneske, så var hele det menneske spoleret for krigstjeneste. Slikpot kom i sødt og surt, pegede på sol og på måne, og det var ham, der klemte, når de skrev. Langemanden så de andre over hovedet. Guldbrand gik med guldring om maven, og lille Per Spillemand bestilte ikke noget, og der var han stolt. Åh, pral var det, og pral blev det, og så gik jeg i vasken. Og nu sidder vi og glinser, sagde glasskåret. I det samme kom der mere vand i regnestenen, der strømmede over alle bredder og rev glasskåret med sig. Se, nu blev det forfremmet, sagde stoppenålen. Jeg bliver siddende. Jeg er for fin, men det er min stolthed, og den er agtværdig. Og så sad den rank og havde mange tanker.
Jeg skulle næsten tro, at jeg føler en solstråle, men så fin er jeg. Synes jeg ikke også, at solen altid søger mig under vandet? Ak, jeg er så fin, at min mor ikke kan finde mig. Havde jeg mit gamle øje som knak, så tror jeg, jeg kunne græde skønt. Nej, jeg gjorde det ikke. Græde, det er ikke fint. En dag lå der nogle gadedrenge og ravede i rendestenen, hvor de fandt gamle søm, skillinger og sådan noget. Det var griseri, men det var nu deres fornøjelse. Au, sagde den ene, da han stak sig på stoppenålen. Det er også en fyr. Jeg er ingen fyr, jeg er en frøken, sagde stoppenålen, men ingen hørte det. Lakken var gået af den, og sort var den blevet, men sort gør tyndere, og så troede den, at den var endnu finere end før. Der kommer en æggeskald sejlende, sagde drengene, og så stak de stoppenålen fast i skallen. Hvide vægge og selv sort, det klæder. Så kan man dog se mig. Bare jeg ikke bliver søsyg, for så knækker jeg mig. Men den blev ikke søsyg, og den knakser ikke. Det er godt mod søsyge at have stålmave, og så altid huske på, at man er lidt mere end et menneske. Nu er mit gået over. Jo finere man er, des mere kan man holde ud. Krask, sagde æggeskallen. Der gik et vognmandslæs over den. Hvor det klemmer. Nu bliver jeg dog søsyg. Jeg knækker. Men den knak ikke. Skønt, der gik et vognmandslæs over den. Den lå på langs. Og der kan den blive liggende.